Hej, jeg hedder Bent. Nu skal vi se en gammel film af H.C. Andersen. Fyrtøjet. God fornøjelse. Oh, this isn't the planetarium. Krigen er slut. Nu skal vi hjem. Hvor er det skønt her ved Mariager Fjord, dejlige Danmark. Vil jeg hilse de damer, dejligt vejr, og hjem og videre, hjemme. På en eng fyldt med duftende blomster er kaminer, der straks dukker frem. Der kom en soldat marcherende hen ad landevejen. 1, 2, 1, 2. Han havde krig, og nu skulle han hjem. Så mødte han en gammel heks på landevejen. Hun var så æg, hendes underlæber hang hende lige ned til brystet. Hun sagde, god aften, soldat. Du er en rigtig soldat. Nu skal jeg få så mange penge, du leger. Tak skal du have, du gamle heks, sagde soldaten. Kan du se de store træer, sagde heksen og pegede på det træ, der stod ved siden af. Det er ganske hult indeni. Det skal du krybe op i toppen. Så ser du et hul, som du kan lade dig glide ned hjem og kommer dybt ned i træet. Og jeg skal binde dig en strik om livet, for jeg kan hejse dig op igen. Hvad skal jeg så ned i træet, spurgte soldaten. Hente penge, sagde heksen. Du skal vide, når du kommer ned på bunden af træet, så er det en stor gang, og det er ganske lyst. Så ser du 3 døre, du kan lukke dem op, nøgler sidder i. Og går du ind i den første kammer, der ser du på midt på gulvet en stor kiste, hvor der sidder en hund, som har øjne så store som tekopper. Og i det næste rum øjne så store som møllehjul, og i det tredje rum øjne så store som rundetår. Men dem skal du ikke bryde dig noget om. Bare sæt dem på mit forklæde, så finder der ikke noget. Og tag så meget guld, du vil have. Det er jo ikke så galt, sagde soldaten. Men hvad skal jeg give dig, det gamle heks, for noget vil du vil have, kan jeg tænke. Nej, sagde heksen. Ikke en eneste skilt vil jeg have. Du skal bare tage et gammelt fyrtøj til mig, som min bedstemor glemte, da hun sidst var dernede. Nå, lad mig komme ned i træet, sagde soldaten. Her er mit blåtærmede ternede forklæde, sagde heksen. Så kryb soldaten op i træet og lå så dumme ned i hul, hvor det var ganske lyst. Se, hvor langt der er. Det var da der fæle. Nu gik han ind ad den første dør. Der sad hunden med øjnene så store som tekopper blodet på ham. Du er netfyldt, sagde soldaten, satte ham på heksens forklæde og tog lige så mange krovskillinger, han kunne have i sin lomme. Lukkede så kisten, satte hunden op igen og gik ind i det andet rum. Ej ja, der sad hunden med øjnene så store som møllehjul. Du skulle ikke se så meget på mig, sagde soldaten. Du kunne få det i øjnene, og så satte han hunden på heksens forklæde. Men da han så de mange sølvpenge i kisten, smed han alle prøvepenge, han havde, og fyldte lommen med det bare sølv. Nu gik han ind i det tredje rum. Nej, det var ikke. Hunden derinde havde virkelig få øjne så store som rundetårn, og det løb rundt i hovedet ligesom jul. God aften, sagde soldaten og tog til kasketten, for sådan en hund havde han aldrig set før. Men han nu lidt efter så på ham, tænkte han, nu kan det være nok, at løfte han ned på gulvet og lukkede kisten op. Nej, Gud bevares, så var der meget guld. Han kunne købe hele København kagebrun og sukkerrise for dem. Nu fyldte soldat alle sine lommer, kasketten og støvlerne med penge, så han knap kunne gå. Og hunden satte han op på kisten, slog døren i og råbte så op igennem træet. Hej, nu op, du gamle heks. Har du fyrtøjet med? spurgte heksen. Det er sandt, sagde soldaten, det havde jeg glemt. Nu gik han hen og tog det. Og heksen hejsede ham op, og så stod han igen på landevejen med lommer, støvler, tornyster og kasketten fuld af penge. Hvad vil du nu med det fyrtøj? Det kommer ikke dig ved. Hvor du får dine penge, giv mig nu det fyrtøj. Ikke snak, sagde soldaten. Vil du straks sige mig, hvad du ville med det? Trække min saber på mit hoved af. Nej, sagde heksen. Så hun soldaten hovedet af en. Hallo. Så gik soldaten videre, og han skulle ind til byen. Nu havde han masser af penge.
Han skulle have fundet sig et sted, hvor han kunne bo og spise, for han var godt sulten. Soldaten gik nu videre ind mod byen. Det var en dejlig by. Der mødte han en mand, der hed Morten, som han spurgte om mig. Dejlige grisetæer og grisehaler på slagtervinter, 50 øre per kilo. Gode hjemmebagte galopkringer hos bag jul, 50 øre per stykke. Goddag, en gode mand. Hvor er der en god kro? Goddag, lille soldat. Der er bagved at slække postgården, og ned ad gaden ligger apporter. Ellers skal du ud i skoven. Tak skal du have. Det var så lidt, lille soldat. Farvel. Nej, sikke en dejlig bro og en skøn natur. Her vil jeg bo. Det var en dejlig by, og det dejligste krog var han i. Forlangte de allerbedste værelser og mad, som han holdt af, for nu var han rig, da han havde så mange penge. Tjenere, som skulle